godt, godt arbejde igen af Birch. Men også du får siddende hele tiden foran Virenk. Stevens fortsat med. Ukumov lige foran ham. Som du sagde, det er stærkt af Stevens at have hængt på. Efter den udflugt i det grønne som, og det barske, som han har været ude i. At han stadigvæk hænger der. Og efter demonstrationen, vi så fra ETA, ser vi flere og flere betjente, politisoldater kom ind i området her i Pamplona. Ja, vi ved fra mange baskere, som vi har talt med her omkring Tour de France, at intet de nødige ser ind, at afviklingen af selve løbet lider nogen skade. Nu kommer skaden på Stevens. Regningen for den store udflugt, han har været på siden i morges kl. 10, skal betales. Laurent Dufaux frem. Virenk på hjulet. Ulrik nu op at stå. Men Ries parat. Lige efter Escartin. Dufaux har været en fremragende mand for Virenk. Nummer 7, 5, 52 efter i klassementet. Men hele tiden og konstant arbejdende for sin kaptajn. Her står Steven stille. Eller vi kan bare sige, her står Steven. Den afstand vil blive øget. Der er ingen tvivl om, sådan som tegningen er, og sådan som benene har det. Det er jo alt for tydeligt kun. Map har et bred front. Rumming og fightende. Har dansk blod i sig. Er det for mig at sige for lidt? Men er schweizer. Olano og Indurain. De to, der indtog Colombia. Hamburg er helt over. Bagved. Arrieta. Også meget mærket. Og citagen også synlig på Junker. Det så da også ud som om, det var en tom flaske, han rakte tilbage mod Rumminger. Jamen, der er heller ikke meget hjælp at hente i det hold i øjeblikket. Det er det slagne. Det er de slagne, der kører her. Man kan næsten mærke det. Man kan næsten fornemme det på rytmen og på den måde, de kigger på hinanden på. Og hele situationen er ramponeret der. Rochard er det også. Men et stort nederlaget stund for spanierne. Og det er altså nummer 2 og nummer 3 i klassementet, Olano og Rumminger, der sad i den gruppe. Det er en vigtig omstændighed. Her præses der.
byen Larro. Og så er der 12,5 km op til toppen. Det var Ulrik træder frem. Og vi rank vander. Luc Leblanc med den store eksplosivitet i benene, men tempoet er højt, så han vil formentlig ikke få brug for at tænde for antændingen i dag. Men på sådan en lang etape, der tror jeg også, at måske den eksplosion bliver tappet ud af benene på ham. Han skal bruge så mange kræfter på for at hænge på, at han ikke får noget overskud til at føre den af. Bartoli fortsat med. Også det er imponerende. Og han valgte altså rigtig ved at vente. I stedet for at køre med, da Stevens stak. Nu 3 minutter mellem Ries, Indurain, Olano, Rumminger. Det kan jo blive 10 minutter til Bazin. Ja, Bazin er ude. Men som du sagde, det behøver vi ikke at tale om mere. Den er afgjort. Han er simpelthen ude af enhver chance for at gøre noget. Guinness, den spanske mester, frem. De to mand, Rumminger, som vi ser til højre, og Olano lige efter ham, de kæmper simpelthen for at genvinde så meget som muligt. Men de har i øjeblikket mistet deres anden og tredje plads. Ja, vi så i går, hvor flot Rumminger kom tilbage. Efter at have været nede, Olano sad mere med det meste af tiden. Hamburger på en samlet 13. plads, 10.48 efter. Men de folk, han skal passere, ja, de sidder desværre fremme med undtagelse af Bazin. Det er Luc Leblanc, det er Ukrumov, Indurain, der er med her. Så det er Skartin, Lüttenberger, Dufaux, Bazin, der er langt væk. Så er det Virenk, der er fremme, Ulrik er fremme, Rumminger er her. Olano er her, og Ries er fremme. Så det er hårdt odds for ham, for at nå den ambition, han havde, at komme ind blandt de 10 bedste. Ja, nu begynder stillingen at falde helt på plads. Det gør den nok med i dag, og så enkelt starten. Kan man lige justere nogle små ting, måske? Han kan næppe. Det går opad. Ferretti, Bartoli igen. Så er det hårdt at komme ud af rytmen.
Fordi sidder og de kører som tyrefægtere med flaget. Ja, baskerne er et meget entusiastisk publikum. Men de får nok dæmpet lidt af det, når de ser, hvem der sidder her. Og når de ser, hvornår deres helte kommer. Men Eskertina er her. Ja. Forrest. Fortsat Ulrik, der kører frem. Der laver den største del af arbejdet for Telekom. For Rig. Føles hænger. Ja. Nu begynder det at tære. Det virker også som om, at at Bartoli trods alt begynder at få vanskeligheder nu. Efter at have været med så meget i dag. Og selvom man traf det der fornuftige valg, du nævnte før, at lade sig falde tilbage lidt før end Stevens. Og så passerer vi Danmark. Bøs for moral af gode fod. Det ser ud som om, at man kommer tilbage igen. Har kørt forrygende i bjergene, som man gjorde det i Schweiz rundt sammen med Jan Ulrik. Og Lüttenberger, det er også tydeligt, at han i lang tid har haft nok at gøre med at bare hænge på et baghjul. Og her ser man det. Det er lige ved at glippe for ham. Op, op, op. Og som sagt, 10 steder med stigning på hele 11%. Nu er det virkelig alvor foran. Det er simpelthen Ulrik selv, den unge Ulrik selv og Virenk, som kan tage den store gevinst i dag, som nu gør alt for at gøre forspringet så stort, sikre det som muligt. Rig tager bestik af gruppen, som man gjorde det i går, men næppe for at køre væk. Man vil gerne have væske. Så det vil være exit Bartoli. Jean-Marie Leblanc kigger på ham som en kampleder på knockoutet bokser. En mere og mere selektiv gruppe her. Efterhånden som de svagere led bliver sorteret fra. Kommer på et lille stykke, der er flat her, og så stiger det igen. Grumminger fighter. Det er ligesom i går, efter en krise, kommer han igen. Og viser sig som den sejeste
Og Hamburger hænger på inderst. Jeg skal hilse at sige, at der bliver slækket på snoren ned til de store. Tre minutter og 20 sekunder. Og Endurain i forvejen 7.06 efter Ries. Virenk prøver at fylde det billede ud, han har tegnet de sidste to år. Men i en anden regi, en anden måde her, kører han virkelig for, ja, dels for at sikre bjergsprøjen, den er sikret, men også for for første gang for at køre op på helt op i på podiet. Men også første mand, der i 30 år kan vinde den 3 år i træk, den tror jeg. Men Ulrik sidder stille og vogter Virenk. Og han har vel også en plads på podiet i sigte, som et kært punkt at køre efter. Ries fortsat godt siddende. Ulrik. Ja, man kan ikke sige det mange gange nok, hvor formidabel han har kørt for Ries. Så her Fondriester indhentes af Rumminger og gruppen med Hamburger. Det er en æresrunde for Fondrest. Han har vist sig for første gang rigtigt i Tour de France i år. Og ikke med nogen gloriøs slutning. Ej, det må være frygteligt at sidde og nu også se dem køre væk sikkert. Men Rumminger, som du siger, nede og så op. Det er ham, der trækker hele tiden. Så Olano talte altså sandhed, da han var inde på, at det er ikke mig, det er Rumminger, der er stærkest. Hvor mange troede, det var omvendt? Ja, det var indtrykket efter de alperne. Ja, det var Olano, der havde reserverne. Sørensens er kommet på lager, eller han skal i hvert fald derinde og hente nogle flere. Nu prøver han at komme op i tempo, og så kan følge gruppen her. Kommer ind i det rigtige trøje i hvert fald. Men den er svær. For ikke at sige næsten umulig. Igen de forreste. Ulrik, du får de to største trækkere i gruppen. Denne 8-mandsgruppe.
der nu er reduceret og har Lüttenberger hængende på det aller yderste. Dufaux. Pirine kommer ud venstre side. Mens Parks træder Ulrik frem igen. En fantastisk indsats, han yder. Både for sin egen position, og så sandelig også for is. Og der er en logik i den måde, de kører på. At selv Virenk, som jo er den fødte angriber, at han ikke forsøger at gå væk. De har virkelig simpelthen fælles interesser, så jo mere de kan arbejde sammen, jo mere han kan få hjælp fra Telekoms intentioner og Ulriks styrke, jo bedre er det for ham selv. Han har vel også indtil det, at det simpelthen er umuligt at komme væk. At han ikke kan sætte Ries, han ikke kan sætte, at de ikke kan komme af med Ulrik. Ja. Provianterer. Der får måske råd fra Kodefogt, men det er nok ikke nødvendigt. Men tegningen der kan ikke være klar. Man ser også, at han afstår simpelthen fra at sprænge den her gruppe, som er jo med det lejende lette trøje, han har, den det overblik og den overskud af kraften har. Vi ved, han kan. Det gør han ikke. Nu vil han gerne hjælpe Ulrik frem forbi. Der er heller ingen grund til det, kan man se. Overhovedet ikke. Det fortæller de tal her alt om. Er vi? Hentes op? Eller samles op? Eller fejes op? Ja, det var nok bedste udtryk. Af Rumminger-gruppen, og det er fortsat Rumminger. Og så Gines, den spanske mester igen, der er trækkerne i den her gruppe. Hvor Hamburger fortsat sidder nu til højre. Hvide kasket, blå, røde skulder. Skader af vand, smides hen mod rytterne. Nogle gange kan det være irriterende. De kommer som, det virker som en blitz nogle gange, har de fortalt. Moncassin, det vil han først se om en halv time, tre kvarter. Tunge grupper i dag, de kommer til at hænge virkelig meget den måde, der er blevet forceret på, og det er blevet sprængt på fra lang, lang afstand. Der skal rulles meget kraftigt på det sidste lange stykke ind mod
Pamplona for at sørge for at være på den sikre side af elimineringsgrænsen. Igen du får vi rank med Ulrik på venstre side. Friis lidt længere fremme. Eskartin ligger ret ubesværet hele tiden midt i gruppen, nu på tredje pladsen. Ja, det er så også det eneste plaster på såret, kan man sige, for spanierne og for baskerne. Lüttenberger som en jaskula i 93 hele tiden kæmpende nede bagved. Minutter og 40 sekunder til Indurain, Olano, Rumminger, Hamburger. Hugomov ved at være lidt, ja, det så lidt løst ud med ham der. Du får en af står ret, da han sagde, de kan presse mig, men de kan ikke komme af med mig. Ja, hvor længe var det siden, han sagde det? Ja, du var før alberne. Indurain væk. Indurain hænger igen. Han kan ikke sidde på gruppen med Rumminger, med Hamburger, ryster på hovedet. Det er slut. Det er den totale derud for Miguel Indurain. Ja, det er en konge, der abdicerer. Frygteligt svine for ham i dag, hvor han skal ankomme til Pamplona. Forventet hyldning, hyldest, for en fortjent hyldest også for 5 år i spidsen for Tour de France. 5 års dominans. 5-årigt regime simpelthen. Og der øges hele tiden ned til gruppen foran ham. Og nu går han fuldstændig ned. Og herhen til højre for os sidder Pedro Delgado med vemodigt blik. Speaker til det spanske fjernsyn. Her ser vi slutningen på en stor duo i spansk cykling. Men han har været stor i sit nederlag, i sin holdning, i sine udtalelser, de interviews han har givet. Han har ikke flygtet fra at sige, kommentere og rose Riis. Han sagde i går efter nederlaget i går, at han simpelthen havde forsøgt at sidde
i Rises baghjul, men ikke kunne. Ingen undskyldninger. Han går ned som en stormester, en værdig mester. Men hammeren er virkelig faldet. Syregrænsen passeret. Opskriften fra Ries holder. I en gylden gul farve. Men der er naturligvis meget stilhed. For at sige næsten total stilhed her i Pamplona. Folk går rundt med desillusionerede blikke. Ries på vej op over toppen på Port de la Roux. Med Virenk. Eskartin, Ulrik, Dufault, Ukrumov, Luttenberger. Og her, Mikkel, der lider så meget. Og vi ved, hvor stor sympati Ries har for Endrøjen. Han ville gerne, som han sagde i går, han ville gerne have set eller hjulpet ham, hvis han kunne, frem til en etappesejr i Pamplona. Men det var jo simpelthen, han var ikke i stand til at tage imod den gestus, må man sige, Endrøjen. Han var simpelthen ikke i stand til at tage imod den, og på et tidspunkt var der jo ikke andet, og så køre sit eget løb for Ries, det er klart. Nå, for da hans holdkammerater ikke var i stand til at hjælpe ham, ja, der gjorde Ries det og trak ham op, med op til den forreste gruppe på et tidspunkt, hvor han var sat, simpelthen. Og Ries havde sine folk fremme. Ja, så tog han Miguel Indurain med op, ene mand, men han kunne ikke blive der. Han kunne ikke sidde der og falde tilbage. Og her er resultatet, altså Ries på vej blandt de første, sammen med Virenk, sammen med Ulrik, på vej over dagens største bjerg, Port de la Roux, og også det femte. Og må ikke det blev grundlagt, det her nederlag, eller det tronskifte, hvis vi nu skal bruge det sprog, må ikke det blev skabt netop ved det store angreb i Les Arcs, som Ries i sin portrætbog havde givet en meget præcis opskrift på, at han kun har de der 25-30 minutter i sig, Indurain, når han bliver isoleret fra sine holdkammerater. Det var lige præcis det, Ries gjorde i den strategisk nok vigtigste etape i løbet, som lå altså så tidligt som den første Alpe-etape, hvor han fik skilt Indurain væk fra sine holdkammerater, og så udsatte ham lige præcis for den recept, som han præcis har forudsagt. Første gang det er udtalt, i hvert fald, eller udført. Ja, hvor Lelli kommer op. Ja, det må være folk lidt farme at se. Rytter af en anden kategori, forserer ham. De vil så gerne alle sammen hjælpe ham op over til det her lidelsens bjerg for ham. Ukrumov foran Ulrik med det samme. Frem til ham, Luttenberger, Virenk, Eskartin,
Friis over til højre. LeBlanc sidst. Ja, her var det næsten så sort som billedet. Indurain har fået noget en hjul fra Lely. Friis kører det bare. Kigget en gang, prøver at lave et hul. Stevens bliver hentet. Men der er langt, langt op for Miguel Indurain. Riis kører frem, som man har gjort på de andre bjergetoppe. Og ligger ved Virenk. Selvom der kun er to kategori 4 bjerge herinde i Spanien, vil han ikke risikere noget. Så igen, demonstrative attityder fra Virenk. Som om han vil demonstrere en overlegenhed, som man slet ikke har i forhold til Riis. Han inviterer altid de svagere led i kæden frem på en meget, meget udfordrende måde. Men hver kan se, at de har været vanskeligheder. Men her vil han vist også gerne have fat i sin serviceform. Og det var det asturiske flag, det lyseblå med korset. Og det er en anden af de nordspanske, meget cykelsportsinteresserede provinser. Ja, der jo i år har fået tre ekstra etaper i Spanien rundt, på grund af den store interesse sidste år. Stor entusiasme også. Riis helt fremme ude til højre. Og når de kommer op på toppen, er der simpelthen bare 107 km hjem. Til at styre et kobbel på de her bjerge, eller i de her bjerge, vi rænker. Og det vil blive samling nu, det er der ingen tvivl om. Ingen kan vi prøve at komme afsted. Riis vil holde tempoet, holde det hårdt, bestand. Luc LeBlanc kører lidt frem. Og jeg skal til den sidste år. Ikke kom med i Vueltaen, fordi han skiftede hold til Kelme. Det blev der meget uro, ballade, uenighed over. Og så blev han simpelthen taget ud af Vueltaen, eller holdet før Vueltaen. Nu viser han sig meget, meget fornemt
i turen. Ries, Ulrik, først med Ukrumov op i tredje position, så Eskatinen, Virenk kører fremad. Og flot at se, at vi ved et bjerg, hvor hver en favorit har været, har den gule trøje også siddet. Ja, det er flot at se en etape så forskellig som fra den i går. Hele rækkevidden af Tour de France's storhed, kan man sige, og hvor Ries er altså i hovedrolle i begge slags, terræn. Det her, det er jo, at der er sket så meget endnu, allerede nu, hvor der mangler 100 kilometer til Pamplona. Fantastisk. Afgørende situationer. Og i går, som var fuldstændig anderledes, en eksplosiv afslutning, og der kunne ske det hele. Så har Ali trukket Miguel Indurain op til gruppen med Rominger igen. Og Stevens hænger på. Men der står med en mand, der står en mand med en ny tæppebanker lige om hjørnet. For det vil stige kraftigt. Her var Ries derinde på det sidste stykke op mod toppen. Stadig Lüttenberger hængende bagved. Lykke Blanc lige foran Eskatinen. Ries i hårdt tempotrøjet. Op gennem dansk baskisk flagallé. Virenk, defekt, uheldigt tidspunkt. Og det koster virkelig, du får venter på ham. Og der er ingen tvivl om, at vi har kørt for bjergpoengene. Som simpelthen er den største posefuld, der gives i dag, eller leveres i dag, nu frem, og han er hurtigt frem igen, og med letheden da. Han har gode ben. Men for Rises vedkommende, er det sådan set ligegyldigt, at man kommer over som nummer 1, 2 eller 3. Den konkurrence kører han ikke efter. Vi ser, hvad der sker. Ja, det er simpelthen Virenk. Hvad skal det da også derude på vejen? Ja, vi har set den slags scener før, både på Sestriere, det år, hvor Indurain Capucci nær blev forhindret i at lave sin store sejr. Også på LBGS sommetider. Men en fantastisk collage til entusiasme at køre op igennem. Og rytterne er vant til det, men det er farligt. Op i rank. Accelererer. Flot væk. Og først overpasset Port de La Roux. Men Ries er der. Rullende frem foran ham. Og lige markerer, at du skal ikke fortsætte. Det er der ingen grund til. Jeg er her. Det var modellen hele dagen. Og logikken i udbruddet. Han måtte lave sine numre. Tage sine point. Men ikke noget med at bruge det som afsæt. Og Indurain. Nu mere end 5 minutter efter, hører vi rank, skifter cykel. Godt. Kun baghjul. Alle.
Eskatin, Lüttenberger, og spørgsmålet er, hvorvidt de vil fortsætte forseringen, nu hvor de i værste bjerge er besejret. Ankomsttid, som det ser ud i øjeblikket, omkring klokken 5:30, 5:30. Og altså fortsat mere end 100 km tilbagelægget. Pointene efter bjergspurten på Port de la Roue. Og Rumminger fortsat sejt trædende i front for de lidende. Gines lige efter ham, Olano og Indurain langt efter. Men hvor er det forskelligt fra det år, hvor Rumminger blev nummer to, hvor han havde kunnet bruge sit hold til den sidste stigning og så gå fri og kørte et rasende tempo op. Her er han altså ude i et meget langt forfølgelsesløb selv. Han viser meget stor styrke, også, som du siger, psykisk samler sig op efter at have haft en krise både i går og i dag, og så kom op og lede den her gruppe. Meget samlet, meget koncentreret. Men 4 minutter og 48 sekunder efter front.